Jeg har ikke tænkt specifikt i mine unge dage, at jeg skulle være leder. Det har jeg ikke tænkt. Men jeg tror, jeg har en naturlig autoritet, og jeg kan godt lide at være med til at tage beslutninger for at få tingene til at ske. Det kan ikke nytte noget, man bare sidder og lader tingene passere, fordi så går det galt. Så man er nødt til at tage ansvaret, og så får man også medindflydelse. Og så kommer det naturligt på en eller anden måde, jo, at man får lov at vokse i en organisation. Og der har jeg jo arbejdet mig vejen op, kan du sige. Altså startede helt nede i kælderen på Montreux Palads i Schweiz, og gik og slæbte gulerødder og delte varer ud til kokkene. Så jeg jo startede helt dernede fra, og har arbejdet op og tager ansvaret. Fordi jeg synes, det er dejligt med udfordringerne. Jeg havde et praktikophold på 6 måneder i forbindelse med min hoteluddannelse på Dolder Grand Hotel i Zürich. Og der var der en oldfrue, der hed Frau Merz. Og hun var en meget stringent schweizisk dame. Høj og blond og særdeles velplejet. Og hun marcherede jo rundt i hotellet. Og hun havde den her myndighed og autoritet, som var helt fantastisk. Og hun sagde ikke ret meget. Men man kunne være sikker på, at ligegyldigt hvor godt man havde gjort det, så kunne hun altid komme og pege på et eller andet, man havde overset. Og så en dag, så var jeg sent om eftermiddagen. Jeg havde været rundt og tjekke værelser, og der var sådan en stor vindeltrappe i hotellet. Og så kommer hun gående ned ad trappen, og jeg kommer løbende op ad trappen. Og så nikker man jo og siger, guten tag, Frau Merz. Og så siger hun, guten tag, Fräulein Skaubi, hed jeg på det tidspunkt. Og så går jeg op ad trappen, og så råber hun op, Fräulein Skaubi, og så kigger jeg ned og tænker, åh nej, hvad nu? Og så siger hun, sie sind sehr tüchtig. Og det var bare den største ros, jeg nogensinde har fået. Og så det der med at rose, men også at gøre det, altså ligesom så det er berettiget, så det virkelig betyder noget. Jeg synes, ros er så vigtigt, så det skal siges, når det rigtig betyder noget. Så hun var lidt mit idol på ledersiden. I 2005, der ringede min morfar og sagde, at nu var det lille familiehotel på Åboulevarden stod og manglede en direktør, og om jeg havde lyst til at overtage det. Og så sagde jeg, at hvis jeg skal overtage det der lille trestjernede hotel på Københavns mest trafikerede gade, så skal der altså gøres noget ved det. Og så fik jeg 20 millioner kroner at renovere for, og det gjorde vi så, og så lavede vi sådan et lille internationalt butikhotel ud af det. Vi åbnede i 2005, og det gik jo forrygende der i 6 og 7 og 8, og så kom jo krisen. Og der var jeg egentlig nok klar til at søge videre, fordi 68 værelser på Åboulevarden de der par år der, der havde man ligesom gjort det, man kunne ved stedet. Men man kunne jo ikke forlade skuden, når nu krisen var på sit højeste der. Så vi kørte igennem krisen, og det gik forrygende. Og så gik der knap et år, og så ringede telefonen en dag. Og så var der nogen, der spurgte, om jeg kunne tænke mig at overtage Kurhotel Skodsborg. Der trængte til at blive gjort noget ved det. Eller det, jeg havde gjort på Avenue. I en noget større målestok, selvfølgelig. Min morfar, han tog mig jo med, da jeg var en lille pige. Jeg ved ikke, hvor gammel jeg har været, men sted mellem 8 og 10 år, gætter jeg på. Der tog jeg jo med ham ind på Avenue Hotel, og han var jo en af ejerne af hotellet. Og så kom han ind, og så tog han sin brune mejerkittel på og tog kosten frem, og så fejede han parkeringsgården, for der skulle simpelthen bare se ordentligt ud til de der gæster kom. Og hvis så der ikke var nok gæster på hotellet, så startede han sin lille Morris Mini, og så kørte han over på Hovedbanegården, og så havde han et par brochurer med. Så stod han ud i bilen, parkeret lige foran det store ur derude ved Hovedbanegården, og så stod han derude med sine hotelbrochurer, og han så en komme med en kuffert. Så sagde han, hotel, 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 og så læssede han ind i bilen og kørte den tilbage til hotellet. Og det gjorde han sådan 3-4 gange, og så syntes han ligesom, at han havde gjort, hvad han kunne for hotelbelægningen.
Så han har selvfølgelig været med til at føde min passion for hotelbranchen. Jeg fik mit første job i Schweiz, hvor jeg så startede og kørte afsted i futtoget med en kuffert og kom ned til kæmpe Montreux Palace, 250-værelses luksushotel ved Genèvesøen, og blev lukket ind i et lille bitte personalerum, hvor jeg skulle dele bad med tjenere og kokke og hvad ved jeg. Og jeg husker bare, da jeg havde været dernede en uge, så sad jeg i telefonboksen og tudede, og så tænkte jeg, nu ringer jeg og siger, jeg vil hjem. Men det gjorde jeg ikke. Jeg bed tænderne sammen og fortsatte, fordi jeg vidste ligesom, at der var en mål med, at jeg var der. Min tid på Avenue Hotel, det har jo været grundlaget for min hotelkarriere i Danmark, kan man sige. Og det har jeg fået lov til at skabe noget unikt, et lille butikhotel, som jeg har kunnet stå 100% indenfor. Det har betydet rigtig meget, fordi når du skal skabe et hotel helt fra bunden, så kommer du ned i alle detaljer. Og det vil sige, at du er jo ikke bare receptionschef eller restaurantchef eller housekeeper eller hvad du er. Du kommer jo hele vejen rundt, når du skal lave en ombygning. Og du taler markedsføring, og du taler bogholderi, og du taler alle de her aspekter. Og det betyder jo, at når du starter et helt lille hotel helt fra bunden, så kommer du ind i alle hjørner af branchen. Og det har skabt et rigtig godt fundament for mig til at gå videre på. Min styrke som leder, det er nok, at jeg har en vision, og at jeg kan fortælle folk om visionen. Det er vigtigt for at nå målet, når man er i gang med sådan en turnaround. Og det var også det samme, jeg gjorde på Avenue. Og det er at formidle den her vision til folk og skabe det her billede, der hvor vi gerne vil hen. Det er at få lov at skabe et univers, skabe et hotel, skabe en servicefilosofi, som ens team, ens medarbejdere er med til at fundere og udøve. Og når man så begynder at se, at det lykkedes, og man ser deres glade ansigter og gæsternes glade ansigter, det synes jeg er helt fantastisk. En god leder er nærværende. Det synes jeg er det vigtigste. Og en god leder er en dynamo. Er den, der sætter speedometeret og siger, det er det her tempo, vi kører i. Det er her, vi skal hen, og det skal man gøre hver dag. Det er vigtigt at have et vist konkurrencegen for at nå fremad. Det er man nødt til at have. Man skal ønske at være den bedste til det, man gør. Og det siger jeg ikke fordi, at man skal krone sig selv, men det siger jeg, at hvis du skal have succes i din forretning, så er du nødt til at være den bedste inden for, du beskæftiger dig med. Hvis vi var ligesom alle de andre, eller var altså alt for nogenlunde okay, så ville vi slet ikke kunne tiltrække et nyt publikum. Så vi skal have de bedste kosmetologer, vi skal have de dygtigste bartender, vi skal have den bedste køkkenchef. Så det er vigtigt at have konkurrencegen og ville det bedste for at lykkes i den her verden. Fordi der er bare knivskarp konkurrence overalt.